Hey YouTube. I dag er det mig og Lasse, episode 1, sæson 1. Fordi det er vores første video sammen, så ja. I dag der går det bare ud på, ja, at have det sjovt og sådan noget. Så det kommer til at blive sjovt. Og som I kan se, så har vi lavet sådan en lille drengehul. Og hende der skal så være baderum, som Lasse har skrevet, men vi er ikke helt færdige nu. Og her er der nogle billeder. Det skulle rigtig være en creeper for Lasse, fordi han ikke har chestepack på. Og her er der fjernsyn så. Som I kan se, så er det her min side, og ja, det er så Lasses side. Og den er flot. Ja, det kan jeg godt sige. Men ja. Vi bor rimelig skjult bag ved et vandfald. Når Lasse lige har sat sten der, så kan man overhovedet ikke se, at der bor nogen derinde. Se. Så er det helt skjult. Og så IP'en, den skal jeg nok sætte i kommentaren. Og skrive. Ja, og så håber jeg bare, I kan lide den, ellers så, ja. Eller så like den. Ja. Eller dislike den, hvis I ikke kan lide den. Jeg er sgu lidt ligeglad. Altid like. Ja. Altid like, når mig og Lasses fjes er inde i den. Nej, når det er mig. Like. Ja. Jeg er fandme lidt ligeglad, hvad fuck jeg lige gør. Lasse, har du nogle brændte sten på dig? Yep. Okay, så hakker jeg mig fandme bare ind. Hey, for helvede, din lille idiot, mand. Ja, sådan noget fandme ind. Nå, men vi går ud for at, eller jeg gør i hvert fald, jeg ved ikke om Lasse skal med ned på diamantjagt. Og så kan vi se. Diamantjagt. Uden sorte hår. Og ja, grotten uden sorte hår med A plus A lige med Bodo. Fuck man, jeg fandme lavet det forkert. Du har ikke lavet A plus A. Nej, lige præcis. A lige med. Nej, det skulle stå A plus. Lige med Bodo. Så skriver vi grotten. Når det er uden, så... Nej, grotten uden... Diamond. Ja. Der er også en chance til. Men ikke engang få bygget til en chance stående. Nej, det er godt. Skal vi ud og finde nogle sukker og nogle køer? Hvad skal en chance af? Level 35. Kan man en chance spawn? Lort spawn, hvis man ikke kan. Jo. Ja. Så grotten uden sorte hår. A plus A lige med bolle, som I kan se. Altså, hvor du går hen? Jeg er spawn for til ham. For sådan man kan chante. Nå, der skal nok være en video, hvor jeg viser, hvordan man kan få chestepacks og sådan noget, hvis der I vil have det. Så bare skriv det i kommentaren. Men nu går jeg ned i grotten. Og se om jeg kan finde noget. Det lyder godt. Ja, ikke? Hvad fuck, jeg er ikke noget vand. Finder der ikke nogen steder, man kan enchante spawn? Ja, det er ikke Lasse. Ja, men Jeg tror, der er verdens lorte spawn først. Lasse, jeg laver lige en eller anden vej ned til vores grotte. For der er vandfald. Nej, Så fint. en eller anden simpel og hurtig vej. Simpelt. Det skulle også meget simpelt at lave et vandfald, og så er der nogen. Ja, Det men... er som et vandfald, der altid er der. Wow, fuck. Ved du? Nej. Hvad er det? Duga, bum, tjika, bum.
Og så laver vi lige sådan en lille bro. Fuck, der står en zombie. Står der en zombie? Ja, den glor på mig, Lasse. Nå, det lyder hyggeligt. Ja, ikke også, der er en zombie, der glor på mig. Det er så farligt. Nå. Meget hyggeligt. Fuck det. Det er bare sådan en lort til zombier, så dem finder jeg mange af. Så hakker vi lige noget jern her. Og fanden har jeg noget, jeg har faktisk på mig. Okay, jeg tænker. Fail. TBA er ikke forbudt. TBA er ikke forbudt. Hvad fuck mener du? TBA, CCEVT. Fuck, man. Zombie. Så er min mad, din tørs. Nej. Jo, giv mig min mad. Jeg har fandme ikke taget alt dit mad. Noget, der ligger i kisten. Jeg tog kyllinger. Nej, der ligger også bøffer. Fuck. Fuck. Et halvt liv tilbage, mand. Hvorfor det ikke? Hold din kæft, mand. Men hvorfor røg du ikke ned? Nå. Nej, hvorfor røg du ned? Korrektionen. Fordi jeg kom til at slippe shift-knappen. Nå, du skal da slå. Jamen, det var heller ikke med vilje, for helvede. Det har du også haft gjort over never. Ja, lige præcis. Man ikke kan lave never på selv her. Ja, det synes jeg er lidt irriterende. Ja, det er sådan lidt irriterende. Det vil jeg godt give ret i. Nå, men er der overhovedet noget herovre? Ja, det er der fandme ikke engang. Så er der noget kul her. Det ved jeg ikke, hvorfor. Fordi jeg har lyst til at finde nogen. Der er garanteret et eller andet sted, jeg ved bare ikke hvor. Kunne vide det. Kunne hvad for noget? Vide det? Nå, ja. Det er så klamt, at ham der Anthony der, han er expert. Ja. Men ham kommer jeg heller ikke til at høre meget om. Eller meget til. Nej. Han har selv en kanal, den skal jeg nok sende, hvis det er. Jeg kender ham bare ikke. Nej, men det gør jeg. Det var dygtigt. Wow! Nu er der mere jern. Hvor er der? En gang spillede jeg sammen med nogen, ikke også, Lasse? Ja. En der er Jonas og en der er Simon. Hver gang ham der Simon, han fandt jern, så var det bare, woo, jeg fandt jern! Jern er også meget godt. Men ikke så godt som en jubler. Overdrevet meget. Juvel. En juvel, det gad jeg fandme godt af. Det er lige meget. Ej, du har ikke... Ikke epic sted. Ej, det... Ej. Altså sådan et Jeg sted, gider... hvor der er sådan, det ligner en dealer, der står inde i noget. Ej, for helvede, Lasse. Hvad? Det er bare ulækkert. En lige, så kan du se det. Ja, lige 2 sekunder, jeg er lige i gang med at hakke noget jern. Og jeg skal nok... Der er måske en eller anden, der har været nede, den er grotte før os. Der er også mange skaffeløg med. Jamen, vi har jo også været i 1940. Jeps. Men det er bygget alt muligt hernede. Okay. Larmt alt muligt. Nej, det... Når jeg bare lige så ved det. På Minecraft, der er mit spillernavn. Det er AndreasGaming.dk, og det står sådan, ja. Prøv lige til, hvad de har lavet, er de klamme? Det står sådan der. De er klamme? Det er kraftedeme ulækkert. Ja, de er klamme, ikke også? Jo. Skal vi lige lave en ændring på det? Nej, du laver ikke noget vildt, vel? Nej, prøv at se. Vi slukker vores for, eller deres for nu. Border. Chikabum, chikabum, chikabum. Jeg må undskylde, hvis det er lidt mørkt, eller det lægger. Det må jeg så undskylde, hvis det gør det. Men det kan også godt være, at I ikke kan høre Lasse så godt. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Men det er ham, der hedder Mikkel Knækken Inde. ja, han hedder... Hans Skype-navn, eller... Skype-navn, ikke Skype-navn. Minecraft-navn, det står sådan der...
MIKKEL. Og så den der streg ned i jorden, jeg ikke helt ved, hvad hedder. KNUDSEN. Bare det så ved det. Mikkel Knudsen. Ja. Mikkel_Knudsen. Og det er fordi han låner min fætters Minecraft-account. Hvor er du ond? Du har selv noget vand, din tomme. Eller tos. Din tosse. Oh my god. Bare fordi vi ikke har fundet noget diamond endnu. Jeg tjekker lige, hvad den der Jeg vil knap gerne er. have fuld diamond. Det er trist. Det vil jeg også. Jeg mangler endda kun bukser og hjelm. Hey, giv mig bukser og hjelm. Nej. Hit eller jeg skyder dig med en bue. Okay. Skud mig bare. Som jeg overhovedet ikke har nogen skud tilbage til. Eller pile. Nå, men der er jeg så. Jeg har over en stakken, så. Bare skyd. Du rammer mig ikke. Bare som du rammer mig. Fjum. Hvad der? Dum. Du rammer mig. Lol, hvorfor blev det sat 3? Ej, det ser lige meget cool ud. Tjek det lige. Jeg tænker lige. Okay. Hey! Ja, det er nu. What the fuck? Ja. Det er ikke også meget cool ud, hvis man lige fjerner det der. Og vi skal lige til slut. Klokken er ved at være mange. Egentlig ikke. Men Men, husk da, den er ved at være halv 11. ej, det er den jo sådan set ikke. Ja, den skal det. Ikke. Okay, hvad siger dit ord så den er? 2048. 48? Ja. Så går dit ord meget forkert. Eller så dit. Det er dit. Okay, hvad siger dit ord? Det siger et eller andet med... Nej, jeg tror, der er halv 7 med. Okay, jeg husker det, hvor der stod. Men skal vi ikke lige lave et rum og afslutte? Jo, det kan vi sgu godt. Stop. Kommer lige ind. Har Ja, du der noget skilt? skilten i. Hvad skal jeg bruge det til? Det skal jeg lige så. Har du noget til at lave et skilt? Nej. Du skal lige holde til home. Prøv at tjekke det der. Klam, jeg skal lige holde til home. Nå, jeg har jo ikke noget træ. 3, det ved jeg sgu ikke. Så. Fuck, min diamond pickaxe går snart i stykker, det er da helt vildt. Fuck, det var alligevel et meget stort rum, vi havde. Ja. Der var en grotte inde under bag ved væggen, mand. Bare ikke en så stor grotte. Ja, den er lige til det. Ja, hakker lige noget jern. Tilbage til... Ja. Prøv at tjekke. Det var et meget stort rum, vi har. Jeg er ikke engang kommet. Hvor? Derude har vi også et rum. Nå, det er lidt lige. What the fuck? Hvad skriver du? Her slutter vi. Det er faktisk. Slutter dem 2 kommenterer. Ja. Her slutter vi så. Vi ses YouTube. Bye bye. Ses.